Hej YouTube, jeg laver en video her, og ja, jeg skal lave sådan en løbehjulspil her. Det er spil, jeg har fået. Nej, ikke fået, det er gratis. Ja, man kan løbehjul, så kan man lave nogle tricks. Og jeg hedder Tim herinde. Og jeg siger min kode. Den er. Jeg har ikke glemt den bare ordentligt. Sådan der. Hvad? Jeg skal lave min løbehjul her. Har jeg 3000. Ikke der. Det er det første løbehjul, man skal få. Den her, den koster 2000. Jeg kan lave salto og andre tricks. Jeg kan lave den her. Jeg ved, den kan lave den i hop på. Og så det her. Nej, fuck. Det er den kan jeg selvfølgelig det. Sådan der, jeg har land. Og laver også barspænd. Og turtle whip. Den her, jeg tror det hedder det. Det var næsten en dobbelt. Turtle whip. Jeg kan skrive i kommentarerne, hvis jeg laver forkert. Det kan point. Blandt andet dem. Og kan også sende saldo, hvis I vil se det. Det er bare lidt højere op. Hvis man rammer noget, så... Fuck. Bare det ikke den sælger. Lav den her. Bare det der var ikke en sælger. Så fejl, så var undskyld. Nej, jeg tager nogle forkerte tricks. Den er. Det giver bare point. Dobbelt barspænd. Turtle whip. Eller 2 gange turtle whip. Dobbelt turtle whip, tror jeg det hedder. Og aner ikke hvad det her hedder. Der landte jeg den ikke. Den er det. Okay. Ja, jeg fik 150 kroner. Man kan også vælge en anden bane, hvis vi vil vælge en anden bane. Jeg har bare købt på den her. Butterfly, ja. Jeg synes jeg er god selv her, det der. Ja. Og man kan også hoppe sådan her, så kan man lave turtle whip. Må jeg lave en video? Det er bare, hvis I kan høre noget, det er bare min mor, der var det. Det er længe siden, jeg laver en video, og jeg har Snapchat og Instagram, hvis I kan følge mig der. Jeg hedder på min Snapchat, der hedder Tim Petersen. Og på min Instagram, der hedder Tim Lund Petersen. Hvis I vil følge mig der. Det hedder bare det. Og hvis I siger, hvis jeg ikke køber på den her over, hvad det skal, men hvis man køber med den her over, så laver man ud over og laver sådan lige fail det der. Der laver barspænd. Jeg håber det hedder det. Turtle whip. Det håber det også hedder. Jeg er ikke så god til navne her. Jeg kan også lave barspænd sådan her. Og turtle whip. Jeg kan også lave baglæns, hvis vi siger det. Så må jeg gøre sådan her. Så kommer bare der. Det er bare det samme, men bare
Og baglæns. 280. Der viser den anden bane bagefter det her. Det der var lige fejl. Og den giver 500. Jeg kan også gøre det her, hvis jeg vil. Se det. Den giver 500. Jeg gør det her. Jeg gør den her. Jeg kan ikke gøre det der. Jeg kan også måske lade dobbelt her. Der er noget, jeg skal. Jeg er ikke min dobbelt barspænd her. Det var pisse lort. Og det er på en computer. Hvis man kan sige det. Nej, jeg sgu. Og jeg har snart fødselsdag i dag. Nej, jeg har ikke fødselsdag i dag. Jeg har snart fødselsdag. Jeg har fødselsdag på mandag. Ja, på mandag. Den 24. i 10. Lort. What? Bare spændt der. Så hopper vi der. Jeg aner ikke, hvad det hedder. Skriv i kommentarerne, hvis I siger, hvad det her hedder. Jeg aner ikke, hvad det hedder. Og jeg kan også lave en salto, hvis I vil se det igen. Det var bare en baglænder. Hvis man kører den 0 stykker der. 270. Jeg kan godt vise den anden bane. Den er... jeg er 402 og 210. Den er... Den er også god. Jeg må bare lade det her på. Man kan også på her. Hvis I kigger her. Ja. Så er nogle små nogle her. Jeg kan også have saldoer. Hvis det... Der lader jeg bare den, ikke? Jeg tror, jeg kan også have en saldo hernede. Bare det gør jeg, bare det, ikke? Han kan lade det her. Nej, what the fuck? Jeg er ikke populær til den her. Fuck. Okay. Hvis jeg kan lade... fuck lort. Okay, nej. Bare den vej. Jeg har også lidt barspænd her. Men jeg har også lidt dobbelt barspænd. Det gør jeg bare ikke lige nu. Det gør jeg her. Jeg er ikke så god til dobbelt barspænd. Og tæt på dobbelt. Turtle whip. Hvis I synes, jeg tænder, siger bare alle dem der tal. Der er lort. Hvis man trykker på sådan her. Sådan hernede. Der er noget bare... Prøv at se. Man kan lave den der. Det er en... den der. Og jeg har bare set dem her hernede. What the kan jeg ikke lave? Det er den her noget. Nej. Det. Der. Fordi jeg kan jo stille det her der.
Nogle gange, jeg kan også lade den op her, hvis det er det. Skriv i kommentaren, hvis vi skal lave mere af det her. Nå, 200 kroner. Which? Fuck. Hvis I kan høre noget bagefter, det er bare min storebror, der spiller Minecraft. Please, land. Fuck der. Land. Nej, den nåede jeg ikke. Og til min fødselsdag, så ønsker mig sådan en 60 løb her. I sådan et her. Bare 300 løb. Good. Wee. Wee. Skal vi se her. Lort. Det gør 500 point. Nej, point. Hvad? Fuck. Lort. Pis. Kom derover. Kom derover. Så laver den her. Og laver det der. Og den der bomber, ikke? Kan jeg godt gøre. Kan jeg godt finde noget af. Please, jeg kan gøre noget her. Okay. Jeg skal gøre det. Jeg har aldrig gjort noget før. Okay, det er det bare ikke gøre det. Der gerne jeg. Okay, det der. 0 kroner. Jeg kan godt forstå. Whoop. Whoop. Oh, fuck. Pis næsten. Fuck. Bare spændt. Jeg skal lave... Bare spændt. For helvede lort. Bare spændt. What? Nej, det var ikke bare spændt. What the fuck? Var det ikke bare spændt? Okay, er bare spændt. Den er mig. Fuck er bare spændt så. Kommer. Der er bare nogle lignende problemer her. Det skal bare spændt. Men det kan jeg ikke lave. Det er X. Er det X? Nej, for helvede. Prøv at der. Er det X? Nej, det er X er ikke en skid. Okay. Så bare lige lukker. Tryk på den. Okay. Jeg siger hej for denne gang, og så ses vi en anden gang. Det var bare det. Så ses vi en anden gang. Hej.